Nå, så folkens. Jamen, klokken er, jeg tror, den er blevet 7:30 eller sådan noget om morgenen. Og jeg er i Crater Lake, som er den her uddøde vulkan, som så er blevet en sø. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se. Jeg skyder lige op på solen her. Jeg har lige lavet et lille foto. Men ellers så, alt det, som I kan se her, det der ligger der, troede jeg var sådan noget morgendis. Det er så røg. Jeg har også undret mig, da jeg kørte, op i nat, sov lidt rundt omkring og kørte. Kørte faktisk 600 km. Det er fuldstændig overdrevet. Men anyway, der var mange steder, hvor det sådan var tåget, og det lugtede helt vildt af brændt træ. Så jeg tænkte sådan, der måtte være en skovbrand eller et eller andet. Nu har jeg så snakket med en eller anden gut, som siger, at der er en skovbrand et eller andet sted langt ned sydpå. Røgen er så blæst herop og ligger så hernede i den her kløft, hvilket er lidt irriterende, for jeg kan jo ikke rigtig se her. Altså, der, man skulle kunne se, altså der går ligesom krateret hele vejen rundt, så forsvinder det bare der, og så kommer det derovre igen. Altså, det er lidt ærgerligt, nu når man endelig er. Men det er der ikke noget at gøre ved. Jeg må få det bedste ud af det. Så, ja. Det er så lille update her. Kørt til Crater Lake, har været her siden i morges. Jeg havde solopgangsbilleder, og min bil holder dernede et eller andet sted. Og faktisk så står mit Olympus-kamera ved siden af, at jeg laver en timelap. Så jeg håber ikke, der er nogen, der kommer forbi og stjæler den. Ja, det var jo det. Der kommer nok en video mere på et tidspunkt. Og lidt billeder, må den ikke. Vi snakkes det. Hey.